Hej, velkommen til den her video. Jeg hedder Ludvig, jeg hedder Dagmar, og vores lillesøster Ottilie. I dag skal vi over på Villums legeplads over ved Mandø. Er du klar, skat? Så har vi besøgt Villums legeplads på Mandø. Hvad synes I om legepladsen? Ja, og det var forhindringsbanen var også rigtig god. Også at det var, at hvis forældrene ikke vidste, hvad de skulle lave, så ville de ligge i hængekøjerne. Og så var der også gode steder for at spise madpakker. Og så var der også masser af bænke, man kunne sidde på. Og også sådan en pind, hvor der stod højt, hvad det var. Altså vandet, så var det ude. Hvis I skal lave en vurdering af Villums legeplads på Mandø fra 0 til 6 high fives, hvor mange high fives synes I så legepladsen skal have? 2. 2 high fives. Kan I give hinanden 2 high fives? Så selvom at legepladsen kun får 2 high fives, så er det en rigtig god oplevelse at komme til Mandø. Men noget af det, jeg også synes var sjovt, det var, at der var det der lille hvide hus, man kunne gå ind i, så var der alle mulige ting, hvor man kunne købe cola-dåser, man kunne genbruge, og det kostede kun 30 eller 10 kroner. Der skal også få nogle mini-faxikoner. Så I kan godt anbefale en tur til Mandø? Ja. Også for at se noget andet end kun legepladsen? Ja. Men vi fik også nogle ting, hvor han fik den ring, men jeg har ikke det. Men på vejen hjem, da jeg skulle hjem fra Mandø, så kørte vi med en traktor, der skulle køre ud i vandet. Og så kom tidsvandet, og så sidder vi fast. Men det var også fordi, det var nybegynder. Ja, det var også en nybegynder. Så han kørte måske lidt forkert? Ja, så kørte han ind, og så sidder vi fast i et hul, og så var den traktoren gået langt ned. Og så jeg så en traktor bare køre forbi, så tænker jeg, kommer der ikke en traktor og redder os nu? Jeg vil ikke gå ind på landet nu. Og så kommer der så en traktor, og det var vist ham, der var chef.
så kommer han kørende, og så, så får vi lov, så var der nogen, der fandt et østers, mens de gik over i den anden traktor. Da jeg var først, da vi så fast, der var sådan, der kan vi se det. Og så ser jeg, at de får sådan noget synker i. Og så sidder jeg lidt over, hvor neden han sidder. Men så begynder jeg sådan, så går jeg over til far, og så begynder jeg sådan, begynder at græde, fordi julen, det var hele vejen her for mig, men kun her til for ham. Da jeg kom den anden traktor, og så var der flere pladser. Men far, han var lidt langsom, så han nåede ikke at finde en plads, men så rykkede du til lidt, så jeg måtte gå lidt tilbage, så kunne far sidde der også. Men det, der var dårligt ved traktoren, altså lige der til slut, man kunne se i tidsvandet, det begyndte at stige. Man kunne godt se, at det begyndte at stige lidt, fordi lige der til start var der ingenting, så lige der den sad fast, så man kunne godt se, at det begyndte at køre op. Helt vildt. Det var over mig. En gang, det var det over mig. Men synes I, det var en god oplevelse? Ja. Det er også ret sejt at være på en lille bitte ø. Jeg synes også, det var ret. Så har man jo også oplevet at sidde fast i tidsvandet, og man har også prøvet at stå i Ludvig, hvad er der sket? Vi sidder fast i en traktor nu. Hvad skal vi så nu? Vi skal ud i vandet. Mange er I nu? Bare gå derfra. Stoppe noget før. Tre, to, endnu. Tak fordi I så med. Ses i næste video. Hej hej! 3, 2, endnu. Så fordi